Lækker båldessert, som laves nemt, hvad end du er i skoven eller i haven. Læg dine bananer på bålet, put noget fløde i en pose og shake den, som var du på Copacabana. Når bananerne er klar, åbner du dem op, putter din chokolade i, laver et hul på din pose og sprøjter flødeskum ud på dine bananer. Den her bid, den er helt vildt lækker, og den nydes fantastisk både i haven og i skoven. Velbekomme!